Partiets finansordfører Frank Aaen vil ikke kommentere, hvad der ligger på forhandlingsbordet. Jeg kan bare sige, at det ikke er mine blunker, siger han til Politikken. Det var Radioavisen. Godmorgen. مع ضيوف محللين لقضايا الساعة على أرض هذا الوطن العزيز. Det var hvor dejligt. Ja, nu kan der blive værre. Nej, det der, det var da lige til at lukke op og puste gris i.